Velkommen til dagens afsnit. I dag skal vi snakke om en af de store ideologier, nemlig konservatisme, og vi ser også på den centraleuropæiske velfærdsmodel, som faktisk bygger på mange af de samme tanker. Med mig i studiet har jeg Jens Werner og Rasmus Pinstofte, som kan hjælpe mig med at forstå det hele lidt bedre. Velkommen til. Tak skal du have, det er en fornøjelse at være her. Ja, tak skal du have, det er en fornøjelse at være her. Lad os starte fra begyndelsen helt kort. Hvad gør konservatismen egentlig ud på? Konservatisme, det handler om at passe på det, som vi allerede har, og udvikle samfundet langsomt og forsigtigt, altså igennem traditioner, familien og kulturen og religion. Det er rigtig vigtige værdier, som man bliver nødt til at bevare. Man siger faktisk ofte, at konservatisme, det vil forandre for at bevare. Nå, så det er ikke fordi, man aldrig vil ændre noget, det skal bare ske i små skridt. Lige præcis. Forandringer, de skal være gradvise, ellers så risikerer man, at det hele det ender ud i kaos. Hvornår opstår den der ideologi egentlig? Den opstod i slutningen af 1700-tallet som en reaktion på den franske revolution. Revolutionen vendte nemlig op og ned på samfundet. Kongen blev væltet, og nye systemer blev indført hurtigt. Konservatisme mente, at det var alt for voldsomt. Hvilke partier i Danmark kan man sige er konservative? Det oplagte er jo det konservative Folkeparti, men også partier som Venstre og i nogen grad Danmarksdemokraterne har konservative træk, især når det handler om familie, ansvar og traditioner. Hvilken rolle skal staten så have ifølge konservatismen? Staten skal ikke fylde for meget. Man betaler moderat skat, altså sådan lige midt imellem, men man regner med, at familien og individet selv tager et stort ansvar. Staten træder først til, når de mindre fællesskaber, altså familien eller civilsamfundet, ikke kan klare det. Okay, lad os hoppe til velfærdsmodellerne med eksperten Rasmus Pinstofte. Vi kender jo den nordiske model i Danmark, men hvad er den centrale europæiske velfærdsmodel? Den centrale europæiske velfærdsmodel, det er en model, man bruger i lande som for eksempel Tyskland, Østrig, Frankrig og Belgien. Den kaldes også for den konservative model, fordi den passer rigtig godt sammen med konservative idéer. Her er det nemlig familien og arbejdsmarkedet, der bærer det største ansvar for velfærd. Staten er der, men kun som backup, hvis de andre systemer ikke klarer det. Så det er familien først og staten bagefter? Det er præcis. Hvis du for eksempel er gammel og ikke kan klare dig selv, så er det i høj grad familien, der forventes at hjælpe. Og mange ydelser er bundet til, at du er i arbejde og betaler til ordninger som pension eller forsikringer. Hvilken rolle spiller det offentlige så? Det offentlige leverer nogle basale ydelser, men det private fylder meget mere end i Danmark. For eksempel private sygeforsikringer eller pensionskasser, som du får gennem dit job. Så hvad er fordelen ved en model? Fordelen er, at skatten ofte er lavere, og folk på arbejdsmarkedet er godt dækket. Det styrker også familiebåndene, fordi man hjælper hinanden. Og ulemperne? Ja, de er til gengæld ret tydelige. Der er større ulighed, og hvis du står uden for arbejdsmarkedet, så risikerer du at få for meget lidt hjælp. Systemet er ikke universelt, som i Danmark. Og hvad udfordrer modellen mest i dag? 3 ting. Arbejdsløshed, fordi systemet bygger på, at folk er i arbejde. Flere ældre, fordi familierne får svært ved at bære ansvaret alene. Og så globalisering, når job flytter ud af landet, mister man penge i systemet. Okay, så for at samle op. Konservatismen handler om at bevare traditioner og give familien en central rolle, og den centrale europæiske velfærdsmodel afspejler netop det, fordi familien og arbejdsmarkedet har ansvaret, mens staten kun hjælper i sidste instans. Lige præcis, de to ting hænger tæt sammen. Det er helt rigtigt, Rasmus. Det var alt for denne gang. Tak fordi du lyttede med.